Godmorgen. Jeg står ude foran mit eget showroom, og det er det, jeg egentlig gerne vil vise dig i dag, så kom med inden for at kigge. Jeg bor på Gentoftegade i nummer 32, og her har jeg så mit arbejdsshowroom. Der er en lille udstilling i vinduet, masser af materialer på akustik. Du ser også det lidt spøjse akustikloft. Ja, og så bordet her, som jeg talte lidt om den anden dag. Specielle mosprodukter, særlige akustikprodukter. En del kollektion i træ, vægbeklædning til skranker, til vægge fra Wonderbowl Studios. Masser af flot akustik i mange forskellige farver. Det er Konto fra Finland. Du ser det her bord, som jeg bruger som mødebord, som er i et gammelt gymnastikgulv fra Holland, som er lavet om. Du ser dem spille basket på det derovre. Gammel gymnastikplint. Så er der lidt kreativ projektgang herover, hvor jeg skærer nogle prøver. Her ser du noget af det her filt, som jeg arbejder med. Her er der det også nogle bordplader, som skal blive til nogle skriveborde. Akustikken fra Baux eksempelvis. Og så heroppe, der sidder jeg typisk og arbejder og holder lidt styr på det hele og tager telefonen. Så gamle vindue, der er sat i fra Genbyg. Ja, så hvis du har tid og lyst, så kom forbi en dag og tage en snak og kigge på nogle af produkterne og tage noget med hjem, så du kan bruge det til dit projekt.